Hvad? Jalousidrab. Kan I sige det? Så er det nu. Godnat. Nu skal jeg på turné. Er der kun en handicapplads, så parkerer du bare der. Og der er meget at tale om. Jamen, det er nemmere. Rigtig meget. Så åbnede genbrugspladserne. Kønsidentitet. Og der bliver jeg nervøs. Hun har mistet sit efternavn. Hun hedder bare Mette nu. Så jeg håber, vi ses. De skulle brændes på bålet som en middelalderheks.